Hesten er så grim, det er helt sindssygt. Hesten? Ja. Nå, ja. Jeg står ikke over den der skærm. Den må lige skrive. Du ved udmærket godt, at hesten er den grimmeste. Ja, jeg har sagt noget andet. Ja. Der var en eller anden mærkelig løb, tror jeg, det var mig. Jeg kan simpelthen ikke komme ud af den her fyr. Ja. Det ligner han dig, men jeg er ikke helt sikker endnu. Hvorfor er det ham, han ikke går nogen vegne? Wow. Den damage valgte. Okay, han har shield wall i en fucking keybind. I en swifty keybind. Sweet. Ja. Er du klar? Det var Bobbe, han hoppede lige fra. Hoppede du ikke noget fra? Nej. Det kan du vente til efter Bobben. Rimelig smart til det. Hvis jeg skal være helt ærlig. Det er spændende, jeg vil dø. Dræb ham. Jeg dræber ham. Stop. Tak. Venge. Recuperate på 23 sekunder, det går nok. Ja, jeg laver simpelthen bare den juice. Og en stun, og så skal jeg spille game. Ja. Så du godt have lidt Torinas. Eller en Torinas. Jeg håber, du kan solo ham. Og hvis ikke, så er det dårligt. Jeg tror ikke, det er slut. You don't know what to do with the big front boot. With. Nu dør han. Nu! Ja. Den hyld. Var det ikke smart, at jeg lige hjemme alle mine kød? Valgte, jeg tror jeg uploader den der til YouTube. Bare for at vise det.